into this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since Hej og velkommen til episode 1 af Minecraft. Jeg har ikke webcam på, fordi det er så ringt. Så vi starter med at lave en overlevelse. Hvad skal vi kalde den? Vi kalder den prut. Fordi det skal den bare hedde. Den skal hedde prut.dk. Ja. Og vi skaber den. Og nu skal jeg fucking til at overleve det her fucking mareridt. Så det er bare sådan noget fucking lort. Okay. Så. Lægger det. Hvorfor? Nu lægger det ikke mere, vel? Hvor er den helst ikke? Okay, hvad fanden? The fuck? På den, hvad er starten der? Fucking lortespil. Ja, jernpøls. Det kan jeg nok godt se. Ja. Det er bare det, jeg skal være. Tænk på noget træ, det kunne være godt. Godt med træ. Til at starte med, i hvert fald. At skaffe træ, ja. Så. Sådan. Okay. Og jeg mener, nej. Hvordan fanden er det, når man laver det? Bare sådan. Er det ikke noget med sådan her? Jo, sådan her. Det er længe siden jeg spiller Minecraft. Ej, har jeg i gang? Ja. Nej, er det ikke noget, man kan? Sådan. Yes. Nej, vi laver det svært nu. Kom så. Dygtig. På den kan jeg egentlig lave en hammer. Nej, okay. Så var det en økse, jeg skal lave. Tak. Så er jeg sådan alt lige nu. Dårligt. Og vi har... Ej, jeg gider ikke trække det der. Sådan der. Så. Sådan. Det går godt. Jeg tror... jeg skal lige have et æble. Jeg kan også lige bruge det. Godt med træ. Kom så. Det er nu færdig, mand. Så. Så. Jeg siger mig. Jeg ved ikke hvorfor. Hey, det er gratis kød, det derovre. Det er kraftigt med gratis kød. Det er jeg lov derfor. Fucking dø. Tak for noget skin. Ja, dø. Tak, så har han noget mad. Hold da kæft, det er nice. Nej. Gå væk fra mig, hunden. Jeg vidste ikke ligefrem, de ville angribe mig, mand. Hvorfor angriber de mig? Nå, det var nok fordi jeg slog dem. Jeg ved, hvis jeg vender mig om, så er det der. Så er vi nok til en seng snart. Jeg skal lige have fat dem her. Så. Jeg ved, der var en mere. Ja, der. Og så har vi sådan set nok til at lave en seng også. Så. Og nogle ris også.
noget kød. Jeg gider ikke lige se, at der er flere. Så. Kom så. Op mere. Jeg vil godt bo heroppe. Jeg vil godt bo lidt langt oppe. Hvad skal vi bo? Jeg bor herover. Jeg ved, at det er en rigtig god udsigt. Så bare. Nå, undskyld. Fuck. Sådan. Så ser vi lige, vi skal lige... Så. Skal vi så tænker jeg på... er det ikke noget, nej, hvad fanden er det, hvad kan man bruge det til? Hvad kan man lave det? Hvad kan man lave det? Nu tror jeg godt, jeg ved det. Nej, så mangler en der, tror jeg. Kan jeg så lave en? Nej, okay. Fint. Slap af. Så vil jeg have fundet noget kul. Nej. Tak. Jeg skal lige have lavet noget mere. Jeg skal have en fucking arm. Så kan jeg få noget lavere. Cool. Hov på den, vi kan egentlig lige lave en dør. Er det ikke sådan der? Jo. What the fuck? Det var ikke det, jeg bedte den om, mand. Så. Sådan. Nej. Er det ikke noget med, man kan lave ild, hvis der ligger træ begge to? Nej. Da fuck. Nå, men så må vi hellere til at grave noget kul. Fordi... Ej, ved jeg laver en seng. Hvis jeg kan lave en ting. Okay. Jo. Ja. Så har vi selvfølgelig ikke plads til det. Så bruger vi der. Så graver vi der bare lidt. Og laver den sådan der. Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne få noget. Der er kul. Helt fucking der over. Hov, vi skal lige have noget mad. Nej, vi bruger det. Det er ikke nok, det er ikke nok. Nej, jeg gider ikke spille. Hvad nu det hedder. Jeg kan bare ikke snakke det nu. For helvede. Der er sgu ikke noget.
Man kan se der, man kan se der. Hvad satan gør jeg? Hvad satan gør jeg? Kan jeg så sove, eller hvad? Nej, for der er ikke net. Jeg kommer ikke til at bruge noget snyd, for jeg kan ikke snyde. Så lidt af det. Hvad sker der for det? Jeg kan selvfølgelig... uden kul, så er jeg død. Så er der snart mørkt. Det er godt. Så jeg kan få sovet lidt, hvis der ikke kommer nogen fucking zombier. Så. Kan I høre mig? Så jeg skruede lige lidt ned. Synes det var... Nej, hvis jeg ikke kan finde der, hvor jeg bor, så er jeg fucking lost. Hvad fanden var det, jeg gik fra? Der. Så burde det være nat. Tak. Og så er der kraftet med morgen. Og så laver jeg selveste abonnement. Hvad gør jeg sådan, jeg kan huske det? God fucking damn it. Hvis jeg dør nu, så... Ej, fuck. Jeg skal lige lave en kiste, hvor jeg kan lægge alle mine ting. Alt ned. Kom så. Ned med jer. Det synes jeg godt at bruge noget af det her. Det er fint der. Nu er det her sådan nede ved kødet også. Det giver bare ikke så meget, at den finder. Jeg finder nok noget nyt. Nå, det får jeg allerede nyt liv af. Nå. Du. Hen og skaffe noget kul. Så jeg kan få noget lys. Hey, der er noget kul i der. Så er der mine. Nej, hvad fanden hedder den? Hakke. Ja. Ja, jeg er rig. Jeg er kul. Det er rent kul. Der finder jeg da lige en guldmil. Hvis I gerne vil se nogle Battlefield 4 videoer eller Battlefield 1 videoer, når det udkommer, så skal I bare give et like, så skal jeg nok lige lave nogle videoer af det. For jeg køber det lige snart det udkommer. Battlefield 1. Så det kan godt venture til at komme en serie ud af det. De ved faktisk ikke de der spilexprutter mere.
Jeg hader vand. Det er så nederen, når man bare skal stå inde i episode og bare hak, og det bliver bare sådan kedeligt. Kom nu videre, Mikkel. Ja, jeg skynder mig for helvede. Det bliver sådan... det bliver kedeligt, det her. Så meget kedeligt. Men så må jeg bare snakke. Snak. Så. Haftet med dem. Det er da bare det perfekte sted, jeg er. Der er der også bare jo alt. Det her kul her. Det er da også bare rigtig godt. Jeg kender... for helvede, jeg kender absolut ingenting om Minecraft. Rigtigt. Så. Fucking. Gå nu op til det, mand. Jeg fanger den op til det. Have det. Jeg har brug for det. Kom nu. Det er ved at blive kedeligt nu. Så. Ned med mig. Ned. Der er noget. Der er kylling. Jeg kan godt lide kylling. Æg. Den fløj kræftede med dem væk fra mig. Sådan, kom nu. Masser af kul. Ikke bare lidt kul, masser af kul. Sådan jeg ikke pudser går igen. Så meget kul. Jeg tror ikke, der kommer kød og får det, mener jeg sgu ikke, det gør. Det kan jeg sgu ikke huske. Det lægger jeg ikke meget. Jo, der gør sgu. Det er så for. Jeg kan fucking godt lide fucket. Ja. Kom så. Kom så.
the fuck? Okay. Så må jeg nok heller lige... Seriøst. Nå, det kan vi ikke få det sidst. Så er vi også nødt til en anden god gang. Så det var også fint nok. Men jeg vil rigtig gerne have noget det der. Men det går. Så. No way, der er godt her. I don't want talking. Dø. Jeg får ikke noget kød. Jeg har ikke noget kød. No. Jeg skal nok komme over til det der høje nu derovre. Jeg vil ikke sætte der på nem. Siden der ikke kommer nogen zombie eller sådan noget. Nå, men vi skal have lavet noget. Så jeg lige kan lave lige den, og så jeg kan hugge noget det. Jeg har mad nok. Hvad er gang i? Fuck, hvad er det? Hvad er dum? Hvor er jeg fucking dum?
Ja. Ved du hvad? Jeg tror sgu, jeg stopper episoden her. Vi ses næste gang. Haha. I'm a new soul, I came to this strange world, hoping I could